Velkommen til uge 6 år 2016. Ugeplanen for 6. B. I denne her uge vender Anders tilbage. Derfor vil I alle sammen se sådan her ud. Lidt skaldet og med en stor glad mund og bittesmå øjne. I uge 6 skal vi have dansk. Og i dansk skal vi mandag først lave en dejlig test. Bagefter skal vi hygge og hygge og hygge. Tirsdag skal I arbejde med Sarens Krone, hvis I ikke er blevet færdige. Ellers står den på grammatik og noget læsning. Torsdag, Sarens Krone, læsning, andre opgaver. Fredag, andre opgaver, også læsning. Læg mærke til, at det står vikar. Fredag skal I have vikar, fordi Anders skal lave noget med rockbandet. Og så vil William gerne lige vise en legoklods, er det rigtigt? Ja. Okay, så sæt den ind der. Ja. Så kom den. Yes. Det er Williams politistation, han lige har bygget. Godt. Men, men den er ikke færdig endnu. den er ikke helt færdig endnu. Vi tager den lige ud igen, indtil vi kan vise resten, ikke? Hvad? I historie skal I have om noget videre om jernalderen. Og så kommer Katja på besøg igen. Det er hende, der skal se, hvordan Anders laver undervisningen. Den laver det med de nye lamper. I idræt skal I have om kropsbasis. I skal lave baglæns og flyveruller. Jeg aner ikke, hvad det er, men jeg glæder mig til at se jer rulle og flyve rundt. I engelsk skal I have... Hvorfor også flyvehund? Det skal de åbenbart i idræt. Der skal de lære at flyve. Det bliver spændende. I engelsk skal I have mere om heroes, eller helte. I musik skal I spille Living on a Jet Plane stadigvæk, og I skal begynde at synge Song 2. Song 2, den var jo med i FIFA 98, som jeg spillede en gang for 18 år siden. Husker det, som var det i går. Kristendom og religion skal I have en bøn. I madkundskab. I madkundskab skal I lave butter chicken, som man gør det i Indien. Så sker det der, når ugen er slut. Så skal vi desværre have ferie, og det bliver rigtig trist og kedeligt. Det er rigtig synd for jer. I kommer alle sammen til at gå rundt sådan der med Hitlerhår og en sur smiley. Det bliver rigtig synd for jer. Kan I have en god søndag? Og så vil William lige vise sin politistation igen. Den kommer her. Kom, se. Hvad er det, William? Det er en radio. Det er en radio. Hvad er det der? En hæsballer. En hækspoiler. Det skal man have på en politistation. Hvad er det der? Det er en dalle. En kejle? Ja. Ja, en kejle. Hvad er det? Det er sådan en, man fylder vand. Det er sådan en, man fylder vand i. Hvad med den orange? Er det en gulerod? Nej, Nå. det er dullehoveder. De spiser, når de er sultne. Det er gulerødder, de spiser, når de er sultne. Hvad med den der grønne? Det er broccoli, er det ikke? Ja, når de spiser, når du er sultne. Man kan da ikke spise broccoli, når man er sulten. Det smager helt vildt dårligt. Det er sådan en dotpis. Nå, det kan man godt spise. Okay. Hvad er det blå? Det er det er også vand. Ja, det er også vand, så hvis I bliver tørstige. Ja. Okay. Hvad er den der grønne for den? Den flade. Det er salat. Er det salat? Der er meget mad på den politistation, synes du ikke? Ja, Ja. Er det til forbryderne eller til politiet? det er til politiet, fordi de der lige er noget mad, inden de fanger en syv. De skal have noget mad, inden de fanger en tyv. Ja. Okay. Så de ikke går sultne i seng? Eller på vagt, når de er politibetjent? Ja. Ja, okay. Nå. Vi fjerner den lige, og så siger vi god søndag.